Nej, jeg kører. Jeg kan zoome pænt meget ind på se. Jamen, ja, der kan du ikke se mig. Så der kommer jeg for hurtigt. Nå jo, kan så også. Det er ikke så godt. Ja, kom nu, bare kør. Nej, gå derhen. Det er meget bedre ud. Du må se mig falde. Den er irriterende. Jeg fik det med! Alec, jeg fik det med! Jeg fik, du slog hunden i hovedet! Du ramte hunden i hovedet!